Katastrofetanker er ganske almindeligt for personer med længerevarende og kroniske smerter. Og det er kilden til stor frustration og unødig lidelse. Så hvis det er, at man ikke imødekommer de her katastrofetanker, som mange af de her patienter de får, så kan det gå hen og blive en længerevarende og ond cirkel, som gør, at man ikke skubber ubehagelighederne væk, men derimod bare bliver ved med at tænke på de her dumme tanker, som vi kommer til senere. Vi har lidt en case klar med en 45-årig mand, som er tømrer og lever med rygsmerter. Ja. Vi præsenterer her vores patient, som hedder Carsten. Carsten er 45 år gammel, og han er til daglig tømrer. Ved siden af sit arbejde har han 2 børn, og han har en aktiv livsstil, hvor han til daglig går til fodbold. Men hans hverdag er begyndt at være præget af smerter i ryggen, og derfor søger han nu læge. Carsten han kommer nu til lægen, hvor han bliver scannet, og han får så at vide af lægen, at hans ryg ligner en 80-årig gammel ryg. Han får at vide, at han skal passe på sig selv, og derudover bliver han diagnosticeret med slidgigt. Derudover tilføjer lægen til det, at Carsten nok ikke skal fortsætte sit erhverv som tømrer, hvis ikke han vil ende i en kørestol. Carsten han kommer nu hjem fra lægen, og han er et stort spørgsmålstegn. Han har været ved en fagperson, som har en lidt ældre tilgang til smerte og en ældre forståelse af smerte. Og han har nu en masse katastrofetanker, som for eksempel, kommer jeg nogensinde til at arbejde igen? Og så tænker han, vil jeg altid leve med den her smerte? Og han tænker også på, kan jeg lege med mine børn igen? Og han tænker på, om han vil blive gammel. Og han tænker på, om han nogensinde kan spille fodbold og være fysisk aktiv igen. Carsten han kommer nu ind til 2 fysioterapeuter med en nyere forståelse af smerte. De her fysioterapeuter de møder ham med hans frustrationer og hans tanker, og de bruger værktøjet patientuddannelse og patientedukation til at forklare om hans smerter. Og de her fysioterapeuter de forklarer ham, at bevægelse faktisk er godt, og at der er mange i Danmark, som sagtens kan få en hverdag til at fungere med slidgigt, og at det er helt almindeligt at få forandringer i kroppen i takt med alderen. Og så forklarer de også, at det er godt at få tankerne lidt væk fra de her smerter her, og at han skal have fokus på ting, han egentlig godt kan lide at lave i hverdagen. Godt. Carsten føler sig imødeset af fysioterapeuterne, modsat hvad han gjorde hos lægen. Og han har nu fået et øget indsigt i egen tænkning og de her katastrofetanker, han førhen havde. Fysioterapeuterne spørger nu ind til, hvad er det, han gerne vil med sit liv? Hvad skal livet handle om? Hvad er det, der virkelig betyder noget for ham? I samarbejde er de løsningsorienterede, og de har fokus væk fra sygdommen og på, hvad der har mere fokus på, hvad der i virkeligheden betyder noget. Carsten har været ved lægen, og hos lægen har han præsenteret den her lidt mere gammeldags facon af, hvad smerteforståelse i virkeligheden er. Fysioterapeuterne derimod er mere inde på et mere moderne spor, hvor de har et øget fokus på det psykologiske og sociale, hvor det ikke kun bliver rent fysisk. Fysisk har vi jo fået diagnosticeret Carsten med slidgigt, og vi ved, at han lever med længerevarende eller kroniske smerter i ryggen. Cool. Også fysioterapeuter får i hvert fald informeret Carsten om, hvorvidt at det fysiske er svært at dreje ved. Vi kan ikke gøre så meget ved, at han har slidgigt, men derimod kan vi rette fokus lidt mere over på det psykosociale. Psykisk ved vi, at Carsten døjer med katastrofetanker og tankemylder. Han er usikker på, hvorvidt om han kan arbejde igen, og diverse i forhold til, om han kan komme tilbage til den hverdag, han førhen havde. Og hvis vi kigger mere socialt på det, ved vi, at Carsten på nuværende tidspunkt er sygemeldt, og han leger ikke med sine børn eller går til fodbold. Det er alt sammen bidragsydere til de
de her smerter, som han render rundt og har. Og det er noget, vi i hvert fald kan vejlede ham i, at det ikke er, at i hvert fald få tankerne væk fra de her katastrofetanker, og så med at kigge mod de mere lyse steder, og hvad der i virkeligheden betyder noget for ham i livet. Efter lægebesøg før i tiden har Carsten jo fået den besked, at hvis han bliver ved som tømrer, vil han ende i en kørestol. Og det er vigtigt at påpege over for Carsten, at det ikke er det virkelige billede. Vi må altså sige til Carsten, at hans diagnose ikke skal være pejlemærke for hans skæbne. Det vil altså sige, at hans diagnose er ikke lig med hans skæbne. Helt konkret skal vi arbejde med en gradueret tilgang, for at Carsten ligesom kan vende tilbage til sit helt normale liv. Han skal måske starte med en enkelt fodboldtræning om ugen. Han skal måske tage nogle pauser til de her sociale arrangementer eller gå lidt før. Og han skal måske lege 5 minutter med sine børn eller 10 minutter med sine børn og ligesom bygge sig selv langsomt op. Go. Hvis vi spoler frem i tiden og efter hårdt arbejde, kan vi nu se, at Carsten er glad igen. Carsten har arbejdet med accept og håndtering af sine smerter, og vi kan se, at det har givet pote, og i dag gør han noget, der betyder noget for ham. Han kan fx spille fodbold igen, og han er aktiv med sine børn. Katastrofetankerne spiller ikke en lige så stor rolle som før. For at give en opsummering, så er det først og fremmest er det vigtigt at imødekomme patienten med de her katastrofetanker og være åben over for frustrationerne. Patienten skal uddannes i smertevidenskab og håndtering af tanker og adfærd. Og derefter skal vi i samarbejde øge patientens indsigt i, hvad det i virkeligheden betyder noget i livet, og hvad vi vil målrettet sigte hen imod. Derefter skal vi altså lave konkrete adfærdsændringer og langsomt graduere tilgangen til livet.